Og velkommen til min første blog. Vi er på vej til lufthavnen, og jeg sidder sammen med Anton. Yes, og vi har bagage med, og vi har Red Bulls med, vi har mad med. Og det bliver rigtig godt. Det gør det. Og jeg har lige været til fotograf og taget nogle pressefotos, som I kan se her. Skal vi ikke til Barcelona eller sådan noget? Og Koldeusus. Det gør jeg sådan. Vi skal faktisk til udlandet. Mm. Vi skal til Jylland. Så, og det er jo en langt væk. Ja, det er jo Jamesland. Ja. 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 Hvad så, Max? Vi venter på, at vi skal flyve til Aarhus. Yes, og der er en halv time til, vi skal bort. Ja, vi burde egentlig gå derhen snart. Ja, det burde vi, men vi har lige nogle øl. Ja, så må vi lige gøre færdigt. Så vi ankommer på hotelværelset. Så har vi flot Aarhus her. Så er vi næsten ved at være klar. Vi har en masse billetter til MC Awards. Og der er hvem andre, der går på. Vi har Rasmus Ødegaard, vi har 2 Minute Left Fans, og vi har Ude Kontrol, og vi har Jamilian, og der kommer en hel masse. Det bliver mega fedt. Og det bliver sygt fedt, man! Woo! Og vi skal med til afterparty, så ja. Det bliver rigtig vildt. Woo! Det var godt nok fesen. Nu skal vi til Danish Steel Wars, og det bliver rigtig fedt. Det bliver sindssygt fedt, man. Woo! Det fede ved det er, at vi har fundet et hotel, der ligger lige siden af Danish Steel Awards, så ja. Det er lige siden af train, det er det, der bliver holdt. Så lad os do it. Yes. Mega smadret. Vi er kommet tilbage, og ja, man kan sige, nogle er mere smadret end andre. Vi har Anton, han er, ja. Jeg er meget træt. Vi har været på den røde løber, og jeg ved ikke hvad. Det er i forbindelse med, at jeg har en ny udgivelse her i næste uge. Så det bliver mega fedt, hvis I husker at høre den. Det bliver lækkert. Men jeg håber, I kunne lide min første vlog. Husk like, subscribe og kommentere. Lad mig høre, hvad I synes om den. Og ja, så må jeg bare nyde weekenden. Peace out.